Hej alle sammen og velkommen til den 35. episode af min Foot Champions oplevelse. Det er en ny uge, hvor jeg gik tilbage og spillede 4-2-3-1 af Mr. Weekend, og det kan vi snakke lidt om. Samtidig med, at vi har en del spørgsmål, samtidig med et hold, som ser lidt anderledes ud, eller hvad? Jo, en lille smule. Bentancur er kommet ind i stedet for Pogba, og ellers er det vel det samme, er det ikke? Jeg tror ikke, der er andet om. Min report skaber mig ikke noget, jeg kunne bruge til noget. Nej, så jeg tror egentlig, at det blev Bentancur, der kom ind for at prøve noget mere defensivt sammen med Vieta, så vi ikke kørte Pogba dernede og sådan noget. Fordi jeg vil spille 4-2-3-1 for at se, om det er vildt med Brede i Sterling og Vinicius og sådan noget. Og det kan jeg så allerede sige, at vi kommer til at snakke mere om det, men det er jeg allerede fortrudt. Og det er simpelthen ud fra, at jeg spillede 4-2-3-1 den her weekend, og for to weekender siden, eller tre weekender siden, altså ikke sidste, men ugen før den, gjorde jeg det også. Og det er nok de to weekender, jeg har haft mindst sjov med at spille FIFA, samtidig med det også i de weekender, hvor det næsten er gået dårligst, selvom det næsten altid er op med samme resultat. Så sådan spillemæssigt har jeg følt, det gik dårligst med den formation. Altså, hvorimod i sidste uge spillede jeg 4-3-1-2, som er sådan, det er uden kanter, hvilket betyder, at jeg ikke kan bruge min Sterling, hvilket jeg vil overveje, om jeg skal ændre ham til noget indskift af en art. Og for den her uge brugte jeg ikke min Raul, som jeg har brugt i sådan rigtig, rigtig mange uger. Så sådan, der er flere overvejelser at blive nu om hold og alt muligt, men det er ikke så meget det, vi skal snakke om i dag. Lidt nævner jeg det nu, fordi at det er den overvejelse, jeg går med for at finde ud af, hvad jeg skal gøre med mit hold og sådan noget. Men ja, sådan er det jo med FIFA. Det er altid det, der er sjovt. Det er skiftet rundt på det hele. Men som altid, vi har sådan, vi 5 spørgsmål med i dag. Flere plejer. Men det er fordi, det er ret nemt et fint spørgsmål, så gå ned og smid et spørgsmål, skriv en kommentar med et spørgsmål, hvis I har noget, vi spørger om FIFA, fodbold, hvad end ved jeg, et eller andet, jeg føler, jeg kan svare på, og så like hinandens kommentar, så skal jeg prøve at svare på så meget som muligt. I dag mener det er 5 spørgsmål, vi har. Og især der Sterling skulle mål i baggrunden og sådan noget, men jeg tror næste uge ser mit hold anderledes ud på den måde, at jeg i hvert fald skifter en 2-3 spiller ud for den nuværende startopstilling for at bruge noget andet, og det er selvfølgelig mest offensivt, for min defensiv er ret låst, det har jeg det fint nok med. Det fungerer egentlig også okay. Jeg er bare ikke en bedre spiller, end jeg er, og sådan noget, så resultatet den her weekend er heller ikke noget på af. Men det kan jeg nok heller ikke forvente, når det eneste FIFA, jeg spiller hver uge, det er, at det er vel i gennemsnit sådan 3-4 kampe, grundet jeg spiller en draft hver uge, som kommer ud hver lørdag, og så spiller jeg 30 kampe VL, eller det er sådan det. Og det kan man selvfølgelig også sige, at det er også halv meget, men når man kun spiller 4 dage i ugen cirka, jeg rører kun FIFA de dage, hvor jeg optager, så er det ikke så meget igen, og det er også gået ud over både min spilleglæde, kan man sige, men også bare min sådan måde at spille på, resultater og sådan noget. Så det hele trækker sådan så hinanden lidt ned, og det gør sådan en mindre frustration med FIFA lige for tiden. Men lad os tage nogle spørgsmål og snakke om det, og så kan vi se, om vi har tid til at snakke om andet bagefter. I hvert fald rigeligt med kampe med. Første spørgsmål, det kommer fra Alexander, som spørger, hvad kan man gøre for at blive bedre til FIFA? Og igen, først og fremmest vil jeg sige, jeg tror ikke, jeg er den rigtige at spørge, og selvfølgelig, hvis man normalt får sølv 1 eller endnu lavere, eller hvad ved jeg, kan jeg måske være en okay person at spørge. Jeg har da også haft et højere topniveau til tider, når det er gået lidt bedre end alle de her gullet placeringer, jeg får under Team of the Season. Men altså, det er sådan det hele, jeg har svaret på det her flere gange. Det er det meget sådan basic normale svar, som hedder spil, nu bare spillet. Det er værd med at gøre alt for meget op i det der. Selvfølgelig er det det, at sidde og se videoer om andre folk, der spiller, og se andre folk spille og sådan noget. Det kan man også godt få noget ud af og inspiration ud af. Men jeg vil hovedsageligt bare sige, spil spillet. Spil det med et formål, lad være med at spille bare for at spille, lad være med at sætte dernede og se en film eller en serie eller YouTube eller et eller andet siden af, for at så bare sidde og spille, og så sidde sådan og halvfokusere, og sådan og resultat på kampe, så det er også bare mega, der spillet også bare dårligt og sådan noget. Gør det med et formål. Jeg har sagt det før, overvej hvad du laver, jeg har også hørt andre professionelle snakke om den der idé om, at når man spiller, selvfølgelig spiller en masse, fordi det er det der eneste måde, du vender dig til, hvordan ting fungerer og lærer det, men samtidig så tænk over, hvad du laver. Så når du sidder der for at spille, så hvis du taber en kamp, så tænk over, var det fordi du brændte 4 gange, hvor du prøvede at time et skud og ramme gult af 3 gange, eller var det fordi du ikke rykker målmand nok, er det fordi du ikke spiller bredt nok, er det fordi du ikke er god nok til at styre dine forsvarsspillere, hvad er grunden til, det går galt for dig, er det afslutning, er det forsvar, er det aflevering, hvad gør du galt, satser du for meget, forkert formation måske, et eller andet, tænk over hvad du gør, når du spiller, hvis du vil lære noget af det, det er også det, jeg har gjort i de perioder, hvor det har fungeret bedst for mig, da jeg tænker mig over, hvad jeg laver, på nogle tidspunkt kører lidt hele det på rutinen. Jeg ved, hvordan man spiller spillet, jeg ved, hvordan man timer skud grønt, i hvert fald en gang imellem. Jeg ved, hvad for nogle formationer og for nogle spillere, der fungerer sådan nogenlunde, så jeg kan sådan hive den der gullet hjem hver weekend uden de store problemer. Og det siger jeg den her weekend, og jeg kan fortælle det sidste, det var af en eller anden grund mere problematisk den her uge, og derfor også den der formationen bliver skiftet igen til næste uge, fordi at det er bare ikke så sjovt at spille 4-2-3. Det er sådan lidt for kedeligt på en eller anden måde. Men meget basic svar, det handler om øvelser, og det handler om øvelser med et formål. Ligesom hvis du øver dig i alt muligt andet, end du så normalt fodbold, så går du heller ikke ud og står og sparker til en bold i 3 timer og tænker, så kan jeg finde ud af det. Du tænker over et eller andet, du gør med et formål. Det hjælper 100% sikkert på det, det er slet ikke i tvivl om. Nå, næste spørgsmål er lidt mere fodboldrelateret, og den kan man snakke om i flere timer, hvis man har lyst at diskutere, og folk har mange forskellige meninger. Jeg har faktisk snakket om det på Twitch over weekenden også, og det er Malik Didriksen, der spørger, hvem tror du vinder Ballon d'Or i år? Og ja, den ligger vel mellem 2, hvis man skal være sådan helt realistisk. Messi for en afsindelig god personlig sæson, uden så meget som trofæer og sådan noget, selvfølgelig La Liga, men ud over det smed det en del ting. Barcelona og sådan noget, men han er også selv personligt rigtig, rigtig god.
Og så har vi en Van Dijk fra Liverpool, som vandt jamen heller ikke så meget, sådan set. Har de vundet andet? Nu ser jeg ikke så meget Premier League. De har vel kun vundet Champions League, og nu ser jeg ikke andet. Det er stadig utroligt flot. Og en meget tæt Premier League kapløb, kan man sige, og sådan noget. Men den ligger mellem de to, og det kommer an på så mange ting, og sådan, og det er sådan en mærkelig ting. Fordi altså, Ballon d'Or bliver nogle gange, og så kan man gå 9 år tilbage, hvor Snyder var i et VM-final og vandt Champions League samme år, var fremragende, han fik den ikke, og andre år for et andet år som sidste år fik Modric den for os at en VM-finale og vinde Champions League. Så det er sådan lidt frem og tilbage, men folk føler for at stemme på. Mit personlige bud er nok, at jeg tror Messi vinder, men jeg synes, det ville være lidt sjovere, hvis vi spredte lidt mere ud, og Van Dijk måske fik en. Men jeg mener, at jeg tror bare populariteten og grundet Messis egen gode år og sådan noget, så jeg tror bare, Messi tager den. Så mit bud er, spørgsmålet er, hvem tror du vinder? Jeg siger, Messi tror jeg vinder. Så kan man snakke om fortjen, og man kan snakke om, hvordan det hele fungerer, hvem der stemmer, og hvordan hele systemet er med pokalen, eller trofæet, hvad du vil kalde den, prisen. Men mit bud er, at jeg tror, Messi vinder, men jeg vil synes, det var sjovere, hvis vi blev lidt, hvis verdensfodbold nåede et sted hen, hvor man ofte gav den til den med det personligt bedste år. Måske det er det, som man gjorde sidste år, hvor Modric fik den, fordi jeg tror, de fleste er enige, at Modric er da ikke en bedre fodboldspiller, end hverken Messi, Ronaldo eller Mbappé eller sådan noget. Men han samlede år, sådan alt i alt med VM og med Champions League, og det hele var måske et personligt bedre år for ham, end det var for næsten alle andre. Næsten, så kan du sige, Varane vandt jo også og Champions League og VM og sådan noget, det godt. Men sådan bare personligt billede og med lidt ekstra præstationer i turneringer og sådan noget. Så en kombination af det og sådan noget. Så det er sådan min mening om Ballon d'Or, det er en lang snak, som vi ikke kommer igennem i dag på nogen måde. Og vi har faktisk lidt flere spørgsmål. Vi har 5 i dag, det var faktisk mange gode spørgsmål, det skal have andre gange lidt svagt med spørgsmål. Den her gang, igen, kan jeg snakke om i lang tid. Jakob Lyning spørger, hvad skal EA gøre ved pro-klubber ved i FIFA 20, så det kan blive fedt som content creator, altså som folk, der streamer, laver videoer, så videre og så videre. Og det er et vildt godt spørgsmål, og det er ting, der er blevet snakket om flere gange, og det er noget, som måske er, det er ikke på vej i FIFA 20, det ved vi ikke i hvert fald. Der kommer mere ud om pro-klubber, som når vi kommer tættere på FIFA 20, det har de lovet, men det eneste, der er sådan announced indtil videre, det er det her FIFA 20 Volta Street Football Game Mode, som blev, man håbede, at det blev ligesom pro-klubber bare i street-format, og man kan spille med venner og sådan noget. For det havde været en af måderne at sige, det synes jeg helt sikkert, at de kunne gøre til noget som content creator, som folk nok gerne ville se, hvor folk kunne spille med deres venner i den her street football game mode, hvor man kunne prøve en masse nye ting, 3-3, 4-4 og så videre. Men som udgangspunkt er der allerede bekræftet, at det kommer ikke til at ske, at man spiller med venner og sådan noget. Så hvad de skulle gøre, det ved jeg ikke. De skulle vel bare gøre noget mere ud af, at man kunne lave noget udover bare sådan at rykke op i divisioner, og en spiller blev lidt bedre, så gør noget mere ud af, at der var sådan mere i pro-klubber, flere ting man kunne opnå, flere ting man kunne ændre, flere ting der kunne være forskellige fra hold til hold og sådan noget, så man sådan havde et eller andet specielt at spille for, måske et eller andet belønningssystem af en eller anden art, et eller andet mere man kunne lave i pro-klubber udover bare at spille kampe, selvom det var så sjovt at spille med sine venner, og det er formålet, så bare noget mere ligesom Ultimate Team har en hel masse sådan promoer og nye ting hver uge, jeg ved at man ikke kan give nye kort på den måde i pro-klubber og sådan noget, men bare et eller andet sådan ugentligt, månedligt, hvor der sker noget i game-moden, så det ikke bare er det samme hele året igennem. Så det er sådan mit bedste bud, uden at have tænkt virkelig meget over det. Men i alt det, at pro-klubber er noget fint, det mangler bare, at der sker mere i det på en eller anden måde. Og næste, og det er også lidt hurtigt svar måske, Kasper Kærgaard Christensen spørger, føler du ikke ens hold har en afgørende betydning, om man vinder sine kampe eller ej? Og samtidig vil sige, jo, det har en afgørende betydning, så vil jeg også sige, vi snakker ikke 90%, vi snakker nok heller ikke engang 50%, men vi snakker nok måske, jeg ved ikke, det er også hårdt at sætte procenter på, men det kan måske godt alt mellem 20-30% af sådan noget. Altså hvis en spiller med et langt dyrere hold, som er en lille smule dårligere, kan nok godt slå en med et langt billigere hold, der er en lille smule bedre. Men en spiller, der er altså professionel versus en, der knap nok kan kvalificere sig, det kan man selvfølgelig nu om dagen. Men en spiller, der måske vinder 10 kampe, eller 10-20 hver VL, og ham, der er professionel, har 100-100 kur, og ham, han har til 10 millioner, så tror jeg stadig, at den professionelle vinder. Lad os sige det sådan. Men det er helt sikkert sværere, altså det sådan udligner en del af niveauet til en vis grad. Og når man så til gengæld er deroppe, hvor at folk som mig og folk som alle andre og sådan noget, spiller det hele år. Hvis jeg møder en, der er omtrent lige så god som mig selv, men har et hold, der er 3-4 gange dyrere, så får jeg bare en svær kamp. Nogle gange slår jeg dem, nogle gange gør jeg ikke, altså, men det er bare en fordel at have et bedre hold, lad os sige det sådan. Men jeg synes ikke, det er altså, på nogen måde den største faktor, men det er helt sikkert en del af det, især når spillet som i år er bygget så forholdsvis meget på, at AI, altså den computerstyrede ting i spillet, har så meget at sige, især defensivt og sådan noget, så det er en kæmpe fordel, de der gange, når du møder Team of the Year, eller Team of the Season, Van Dijk og Prime Icon Moment, Maldini eller Blank eller sådan noget, eller David Luiz flashback, ham havde noget af det, for eksempel havde Blank og Van Dijk og 5-mands forsvar og sådan noget, så er det en kæmpe fordel at have et bedre hold, altså stille ham op med Chris Smalling og Phil Jones, og ikke noget mod United fans, men altså de der lidt lavt rated spillere, som man ellers skulle bruge for en eller anden stor liga, hvad ved jeg, det kunne være så mange ting, Nacho Fernandes for Real Madrid, et eller andet længe let fra Barca, et eller andet, sådan noget den retning,
så selvfølgelig er det langt nemmere at komme forbi, fordi det betyder 100% noget, men det betyder ikke alt. Så det har helt sikkert noget at sige, hvilket er derfor pay to win er et udtryk, man bruger om spillet. Men det er jo ikke alt afgørende for, hvordan det hele går. 11-4 efter jeg var 10-2, skræmmende, så er vi lige pludselig 18-8, tror jeg. Jo, vi kan ikke engang nå for elite på det tidspunkt, jeg skulle bare have overstået min kampe. Sat mig til at optage, og tænkte, jeg vinder nok bare de næste to, det plejer jeg at gøre, når elite er smidt. Så plejer modstanderne at være sådan nogle, man altså, personligt i hvert fald med mit niveau, ofte folk jeg slår 2 ud af 2 gange. Jeg møder også et dårligt hold til at starte med, altså det er jo langt billigere end mit for eksempel. Så det er sådan, og så skulle man gå igennem det, og tænkte, det bliver nok rigtig, rigtig nemt. Og det gjorde første kamp også, man kommer til at se, men han har lidt større problemer bagefter. Det ser jeg så ikke så meget af, for ellers blev videoen sådan 15-20 minutter lang. Det følger jeg heller ikke for. Vi har et enkelt spørgsmål mere, og det er også meget hurtigt. Det er Elias, der spørger, er Maldini hurtig, skråstrej, føles han hurtig? Er statsmæssigt på kortet? Ja, han er hurtig. I spillet? Ja, han er hurtig. Jeg tror, mit største problem indtil videre, jeg har faktisk ikke tjekket statsene, men mit problem med Maldini er engang imellem, at han virker ikke sådan til at fylde så meget som størrelsesmæssigt i forhold til, at han er en, ikke den største forsvarsspiller heller, men altså fysisk og styrkemæssigt er han ikke den, der går ind og skubber en Zlatan væk, hvor man tænker sådan, damn, han har sådan, han 99 styrke ham her. Men han er til gengæld vanvittigt god til at tackle, og vanvittigt god til sådan, at komme rundt om folk og løbe folk op, for han har god pace og sådan noget. Så det er sådan den måde, jeg vil sige, han er god. Det der med, jeg er lidt skuffet over hans mangel på fysisk tilstedeværelse i forhold til, at når han står det rigtige sted, så er der bare ikke nogen, der kommer forbi, fordi det gør de. Det er ikke en Van Dijk Team of the Year eller sådan noget, som jeg tror personligt er et bedre kort. Sådan som FIFA fungerer i år med fysik og sådan noget, og størrelse. Højde betyder en del i FIFA 19, hvis du spørger mig i hvert fald. Og så har vi så det, I kan se her. Det er bare et klip til næste kamp. Jeg tabte 3-2 i den næste kamp, efter at de havde vundet. Jeg tror, han scorede efter sådan 90 eller sådan noget. Jeg kan ikke vise det, og det er lige meget, men det var for at vise. Det gik ret galt her efterfølgende efter. Jeg troede, jeg bare skulle til at lukke den på 28, som jeg plejer, og så går jeg ind i kampen efter det. Og så møder jeg, at det her hold, og den ender jeg også med at tabe, og det var helt fortjent. Total pay to win, prime hullet trods alt. Gode røde kort, 96 Van Dijk i rød, 2 Team of the Years, R9-94 og alt muligt. Altså fuldstændig vanvittigt godt hold. Han tabte jeg til og sådan noget, og jeg tabte 3-1 eller sådan noget, tror jeg bare quittede og sagde, må ikke jeg vinder den sidste. Så den kamp, vi går ind til nu, som det er simpelthen den sidste kamp i VL overhovedet, jeg er på det her tidspunkt 19-10, og skal vinde den sidste for overhovedet for guld 1. Jeg var sådan lidt ligeglad, så det er ikke, fordi jeg sad sådan unervøs for, at vi ikke kan få guletter og sådan noget. Så vi ikke fik det, så fik vi det ikke. Det var i forvejen en dårlig spillet weekend fra min side af, men han havde et fuldt team of the season hold og var ikke en virkelig særlig god spiller. Spillet absurd defensivt, ender med at score på hovedstød her, efter jeg har haft sådan 10 chancer allerede inden det her, som jeg ikke kunne score på, og så score jeg efter, jeg havde 72, og så score jeg lige efter igen, fordi han dropper at spille. Parkerer bussen, det er en ting, som jeg mødte rigtig meget i den her weekend, det var også ret frustrerende, men score et fint mål herefter, og så quitter han også kampen, og vi vinder. For guld 1, og det hele er jo godt igen. Og så kigger jeg på hold til næste uge, hvad jeg så vil. Jeg ved ikke, hvad titlen er den her uge. Det har ikke været det store snak om. Jeg har ikke rigtig lavet om på hold. Jeg ved ikke, hvad der glæder mig til at høre noget mere om FIFA 20, men der går også noget mere tid og sådan noget. Så ja, det bliver spændende at se, hvad der sker med det hele. Og jeg ved ikke helt, hvad der skal ske nu. Jeg bygger om på hold til næste uge. Håber, jeg har mere lyst og lidt bedre niveau måske næste uge, så det ikke skal blive så spændende om hovedet bare for guld 1. Fordi det har godt nok været var ikke kun den her weekend. Ellers fint hold, fine kampe. Ikke lige min weekend, men vi prøver igen næste uge, og lad os se, hvad det bliver til. I hvert fald, hvis I kunne lide at se med i videoen i dag, husk at smide et like på den og abonnere. Endelig også på kanalen, det var alt for den gang. Tusind tak, fordi I stod med. Vi ses i næste video.